Der er brug for noget opmuntring. Det var en fuldkommen traumatisk oplevelse at være Wolfsburg-spiller i den her sæson. Ikke mindst i den der sidste afgørende nedrykningskamp. Og ikke mindst for Joachim Mæhle, der blev udvist efter 14 minutter spil. Andreas Christensen og Rasmus Nissen Christensen. Vi kan jo så lige konstatere, man kan også se på billederne her, at det er Congo faktisk spiller med en forsvarskæde bestående af 5 spillere, og det handler givetvis om, at de får den sværeste VM-modstander allerede i første omgang, nemlig Portugal, der venter. Han spiller glimrende her fra start. Mathias Jensen. Rasmus Christensen. Eriksen. Og det er Congo, der har problemer med bare at clear bolden. Ja, det er da et yderst opmuntrende udlæg, fra det danske landshold har gået ind og taget dirigentstokken i kampen lige med det samme. Altså, der er ikke meget mismod over de første par minutter her. Og spændende forsvarskonstellation. Oliver Provsgaard som landstræner på Henrier. Helt åbenlyst er meget imponeret over. Spiller til daglig for Lazio, og så Andreas Christensen, der er savnet hver gang han ikke er her. Og de 2 opgør her, som Danmark altså spiller med få dages mellemrum i aften, det er Congo og søndag mod Ukraine. Ja, de skal altså bruges til at sætte sådan et mentalt aftryk frem mod de næste vigtige landskampe, som først kommer i efteråret, hvor Danmark skal spille Six Nations League-kampe og forsøge at forsvare positionen som A-nation.